silver threads among the gold. One of silver threads among the gold. Anders og jeg havde sunget før sammen med to andre, Søren Pilmark og Asger Rea, dem er der sikkert ikke nogen, der kan huske mere. What kind of man is this? An empty shell. Men det var sådan, kom af en fælles interesse i at synge, og det var egentlig det, vi gerne ville ved siden af at spille komedier. Æbleman, you saw me standing alone. Hørte jeg nu. I like the fireside. Det gik i sig selv igen, vi fire optrådte, og så på et tidspunkt, så ville Preben og jeg starte igen, og vi skulle så have noget mere støtte, vi skulle være tre og så videre. Og så var der en gløgfest, og pludselig blev jeg kontaktet af to mærkelige personer. Sådan en lille en med krøller, og så en lille en med sådan en hage. Da han så havde gjort de ritualer, man nu skal, for at komme til at snakke med nogle af de store, lægge på knæ og så videre, og pusse vores sko, så fik han et glas gløg. Da vi havde fået lidt gløg sang med det, så synes vi, der er måske noget der, ikke? Og han havde nemlig en dyb stemme, og vi manglede den der bund. Og det kan man jo så undre sig over, om vi nogensinde har fundet den bund. Bye, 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 Brian. Bye, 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 Brian. Vi skulle hedde noget, når vi optrådte, og det kunne vi ikke finde ud af, hvad det skulle være. Og så satte vi os ned en dag, og så skrev vi en hel masse vanvittige ting ned. Og det var så vanvittigt det meste af det. Det eneste, der nogenlunde kunne fungere, det var Wienersinger knappen, fordi de synes, det lyder så smukt. Men det er der nogen, der kalder sig. Så fandt jeg ud af, hvis vi nu alle tre med det her hvide kostyme ikke kom i termometer op i lommen, sådan der 3 degrees. Men den cocktailer ikke. Ej, jo, det fandt jeg ud af nu i dag. Det kan jeg godt forstå, ikke blive accepteret. Nå, men så var der en af os, der fik den geniale idé. Jeg skal ikke sige, hvem det er, men det var hverken Thomas eller Anders. At vi jo er tre, og vi står på linje, ikke? Så det blev linje 3. Det er da genialt, ikke? Synes jeg. Nå, vi skal også være rigtig høflige og præsentere os selv sådan individuelt. Jeg hedder Preben Christensen, og her ved siden af står Anders Birkow. Og længst ude på fløjen, et helt nyt talent inden for dansk teater, nemlig... Nå, han kunne ikke komme. Til gengæld har vi fået Thomas Eje, og det synes vi jo er sådan et udmærket bytte. Vi havde altid god hjælp i det musikalske af Max Petersen. For det første arrangerede han stemmerne, så det passede til os. Han er en virkelig dygtig arrangør til det her med harmony singing, tror jeg det hedder. Ikke? Altså man synger de her flerstemmige ting uden at være et helt kor. Og han har en enorm ekspertise, og så har han jo altså også et sind, hvor han er... Han har jo alle dage pillet os fuldstændig ned, når vi kommer op til ham, ikke? Og vi har gået og øvet os i ugevis på en af hans arrangementer, og så kommer man op, så sidder han og kigger ind i væggen og siger, det skal synges ekspressivt, det skal I da nok komme til at lære om 4-5 år eller sådan noget. Der var det altså et par dage til, vi skulle bruge det. Wow, wow, wow. Jeg hørte dem jo nede på Jakobs barbecue, og der kom jeg til at tale med Anders. Jeg synes godt om det, de lavede. De sang noget, de kaldte barbershop. Men det er altså ikke noget med barbershop at gøre svært. Det kan man ikke lave med 3 stemmer. For du er en skat, en skattebasse. Der er noget for sig. Når jeg kysser dig, så er det bare lige seng. Lige den. Og det er jo lige nok grinende i dag, når de hører, at jeg altså ønsker, at de var 4. Han siger, vi skal have en 4. mand, fordi det er jo svært at lave harmonier, når der kun er 3. Men nu havde de så jo et godt register, og det gjorde altså, at det er herligt, det de laver, det er helt sikkert. At Anders var det engang, før en stemme gik i overgang, der havde han jo en temmelig høj stemme. Og Preben lå så på de stemme måske. Og Thomas,
har en udmærket bas. Så altså, vi havde et godt register at arbejde med. Det var vores stamme sted. Det var der, hvor vi søgte ned, når vi skulle ud og have en øl og spise lidt natmad. Han var vores ven, fordi vi kom jo mange aftener dernede og lagde vores SU hos ham, så han kunne drive den her glimrende restaurant, han har derovre. Stadigvæk. Den er der endnu. Der er studerende endnu. Så besluttede vi os til at lave det derovre, bare sådan for skæg op på loftet. Der kunne sidde 50-60 mennesker. Vi havde en god belægningsprocent, så vi var oppe på 80 mennesker. Men vi var ligeglade. Vi tænkte bare, nå jamen, okay, vi kaster os ud i det, ikke? Og så skulle vi også have lidt sjov med i det. Og, men det var egentlig slet ikke meningen fra starten, fordi det var meget sådan seriøst. Det skulle være de der smukke sange. Og det viste så, at vi så begyndte at lave det, så var det det sjove, som folk fokuserede på. Og det er jo klart, når folk griner, så synes man, ah, altid, vi er fattige med, og så dyrkede vi det. Det vi indleder med er sådan en slags kendingsmelodi, som vores arrangør Max Petersen har skrevet til os. Teksten har vi selv lavet. Jeg har forstået også, at de bliver afvist fra en anden sted. Specielt, jeg tror, de var fra Skagen på en eller anden restaurant. Og de mente jeg, når de er så talentfulde, de kan ikke være andet. De skal selvfølgelig få lov til at gøre det. Specielt, når man kan. Når man holder meget af de mennesker, så kan man ikke sige andet. Og sådan startede det faktisk. Jeg var oppe og se den en aften. Og styrtede hjem til skrivemaskinen og skrev et forslag om, at vi straks skulle lave et tv-program med dem. Niels Hovgaard så vores show på barbecue. Og så kom han så tilbage og ville snakke med os, om ikke vi skulle lave det show med tv-optagelse på daværende Tropicana. Og Mogens Glistrup, vi har jo hørt så meget om dem. Jamen altså, de kan ikke bevise noget. Nej, men Mogens Glistrup, vi vil gerne stille dem et spørgsmål. Jamen altså, jeg synes, det er uforskammeligt, de kommer her og vil stille spørgsmål, inden vi har fået afklaret til store spørgsmål. Ja, ja. Hvor ender alle milliarderne hen? Danske skatteborger betaler, jeg ved ikke, hvor mange penge til Anker Jørgensens økonomiske afgrund, som vi alle sammen går af bange for, og som også kommer, hvis vi ikke stemmer på Fremskridtspartiet alle sammen. Puh, hvad er her varmt. Skal jeg tage deres temperatur? Jamen, det kan de da ikke, den står i min kones navn. I en lille båd af pipper ligger jeg op. 3. maj 1980, det var den dag, hvor vores show blev vist på lørdags tv. Det var underligt, fordi lige sådan med et slag, så kunne man ikke gå nogen steder uden folk pegede fingre og viskede og sagde, dagen efter var der altså stor ståhej rundt omkring, og vi blev ringet op af BT. BT ville have os, og jamen, vi skal da holde fri og sådan noget. Nu har vi haft lang travlhed. Og... Nej, men der skulle. Så ryddede de forsiden og midtersiderne til mandagsudgaven. Og så fandt vi ud af, hvad fanden det der sker. Og de sagde, at nu havde Danmark fået godt humør igen. Vi var jo bare glade mennesker, der gjorde det. Først og fremmest for sjov. Ja, det var i grunden en fantastisk entré. Vi tager den lige en gang til. Kom. Der var lavet meget stort forarbejde, både scenisk, scenografisk, musikalsk, redaktionelt, hele vejen igennem. Og der var satset rimelig stort, også økonomisk må det have været. Vi var mange mennesker ude med teltene dengang. Vi var et stort OB-hold, som tog afsted. Der var 25 mennesker, plus familier, og det vil sige 50. Og så var vi plus programfolk. Så vi var cirka 70 mennesker, der rejste rundt. Torsdag aften begyndte vi prøver, og så havde vi prøver hele fredagen og lørdag formiddag og så en generalprøve. Og så et samlet møde for alle medvirkende, hvor vi gik generalprøven igen. Hvad skal ændres?
og hvad gik galt her, og hvorfor gik det galt. Og det var meget vigtigt at slå fast, ikke? Og så kunne vi sige, fint, så mødes vi igen til udsendelsen. Ikke? Lukker du op for radioen? Ja, jeg lukker lige op for radioen. Fiskerinoteringerne, 2 kilo kugler fordelt på 3 både, 0,5 pund kaffe, 2 pund sukker, 15 gram gær. Gud, det er min indkøbsliste. Sluk. Det var direkte udsendelser for teltudsendelser rundt i hele landet. Og så skulle vi lave cirka 10 minutter nyt stof til hver uge. Vi begriber snart ikke et muk, så nu lyder vores sidste suk. Alle I voksne, gå hjem og vuk. Shhh, kan I så lægge jer til at sove? Det eneste, jeg var sikker på, det var, at man fik så utrolig mange tæsk, så jeg skulle hjem og snakke med min familie og mine børn om, at de kunne altså regne med, at der ville skrives i aviserne om det og sådan noget. Man foldede hænderne og kiggede op af og håbede det bedste. Og så hvis der ikke var alt for mange kritiske røster og nogle få positive, ja, så var vi sgu egentlig glade. Og der må jeg sige, der blev vi meget overvældet af den succes, det fik. Nu dukkede vi hovederne og var klar over, at nu fik vi altså tæsken. Og det gjorde vi ikke. Vi fik tværtimod sådan nogle telefoniske henvendelser. Det var jo vældig godt, ikke sandt? Og så kunne vi også bagefter mærke dagen efter, og i aviserne, se, at det, der egentlig var gået helt godt, men som en avis skrev, nu skal vi også lige huske på, det er jo kun første gang. Jeg glemmer aldrig vores anden udsendelse. Den første blev lavet i Aarhus, den anden blev lavet i Ribe. Og jeg glemmer ikke vores fornemmelse inden Ribe. Jeg kan huske, der kunne vi mærke, at der var noget, der gærede. Jeg har aldrig været så nervøs, som jeg var anden gang. Jeg kunne ikke spise til aften inden programmet. Det var stadigvæk direkte, ikke? Og det er nu, ligesom, nu skulle man leve op til, at det var gået godt første gang. Men det gjorde det jo. Og ikke mindst takket være linje 3. Så spændt er altid glad. Altså, jeg tror nok, at vi havde set, at det var ideen holdt, og vi synes, det var en god idé at lave tv i teltet. Og at... Men vi har nok ikke set, at Linje 3 skulle blive så stort et hit. Og det gik først op for os, at da de første par udsendelser var løbet af staben, hvor vi så avis for siderne på, husk Ekstrabladet, hvor der var på forsiden, og straks efter begyndte folk at ringe til vores lille campingvogn, vi havde med som kontor. Så der gik min tid faktisk med at sidde og de 3 formiddage om ugen, med at sidde og svare på folk, som ville gerne hyre dem. Det gik ikke rigtig op for os. Vi gik en eller anden puppe, og der gik vi, og vi arbejder, og vi var glade for at arbejde, og nej, vi er i fjernsynet, og hele den glæde og entusiasme. Og så kunne vi så se et eller andet barometer, ser og høre spille, eller tv-siderne, hvor de havde noget med hvem der, og der lå vi tit på førstepladsen. Men det var ligesom tv-teltet, ikke? Og vi vidste jo ikke ligesom rigtigt, at det var os folk snakkede om. Det fik vi ikke at vide. Først længe efter gik det i hvert fald op for mig, at hvad fanden? Nå, har hele Danmark summet omkring vores navn og det, vi havde fundet på? Jeg har for eksempel selv været med til at sætte mit eget præg på Aalborg i mine unge dage. Da jeg som ung socialist var ude at male byen rød, det var en vits. Så når programmet er færdigt, så skal der ikke være en kvadratcentimeter af teltduen, der ikke har været vist. Alt skal med. Der er intet, der er uvæsentligt. Det kan være, at det også fordi det kedede Erik en lille bitte smule at sidde og høre på den der skønne sang, som vi sang af Capella. Så han panorerede altid kameraet væk og filmede bardunerne. Så der er nogle vidunderlige bardunbilleder. I believe above the storm, the smallest prayer will still be heard. I believe that someone in the great somewhere hears every word. Every time I hear a newborn baby cry. Så hvad skal du være, når det her til dels? Og det har de. Og så kan de mange ting på scenen. De kan sproget, som er meget vigtigt.
folk kan forstå, hvad jeg siger. Og så, at man laver underholdning for den store bredde. Altså, at børn og ældre mennesker kan forstå det og få noget ud af det. At man ikke lige laver for den der teenage-gruppe, for eksempel. Det er noget hemmeligheden bag det. Ja. Og så selvfølgelig gode sangarrangementer. Når du smiler, så smiler verden med. Når du griner, så skinner solen ned. Men når du græder, bliver himmelen grå, og dine øjne bliver røde og små. Du skal smile, for når du smiler, så smiler verden med. Når du smiler, så smiler verden med. Når du griner, så skinner solen ned. Men når du græder, bliver himmelen grå, og dine øjne bliver røde og små. Du skal smile, for når du smiler, så smiler verden med. Så smiler verden med, ha, ha, ha. Hvordan det lykkedes, må guderne vide, fordi det, vi sprang jo bare ud i det stadigvæk. Og egentlig, i dag, så kunne vi jo aldrig drømme om at stille os op og lave noget, uden at vi har afprøvet det alle mulige steder, og være sikker på, om det fungerer sådan og sådan, og skåret til og rette til og lave nye, taget små ord ud og putte nye ind, så det virker, så vi ved, det sådan virker rimelig optimalt. Ikke? Dengang, der prøvede vi det rent faktisk af for 2 millioner seere direkte. Det gør man altså ikke mere, når man har fået lidt erfaring. Her. I Dollerup Bakker. Røvl. Rebilbakker. Nemlig. Vil vi gerne. Præsentere linje 3, 2, 1, 4. Deres hemmelighed er også en eller anden uberegnelighed på nogle replikker, som er overraskende, og som kommer, når du slet ikke venter den. Og dermed kan man sige, så er det morsomt. Og de har den hemmelighed i sig hele tiden. Jeg har sagt til mange forfattere, nu skal lige se Sten Brogmann-parodien, og så prøv at analysere den. Se, hvor mange gange griner folk. Hvad er det, folk griner af? Hvad er det for nogle små overraskelser, der kommer hele tiden? Hvorfor griner folk næsten uafbrudt? Var det den første satsen, var det den andre satsen, eller var det den tredje satsen? Hvilken var det da? Det var den tredje satsen! Jaha! Ni har lige sagt fel. Det var den fjerde satsen, det her. Forestil dig den allerførste gang, man skal lave noget nyt, at det er for hele Danmarks befolkning. Det er jo sindssygt altså, at kaste sig ud i det. Men altså, det gjorde vi. Så det var sådan ganske afslappet. Det var det. Jeg er skrællet op, observeret, de var nervøse. Der var nerver på, og der var mange, mange nerver på. Jeg kan huske nogle ting, som var helt tydeligt, at kom der lokalradio og skulle interviewe os og sådan noget. Jeg husker Thomas, han, hvis han havde sådan en mikrofon foran sig, han gik fuldstændig baglås. Han havde fået mikrofonangst. Det kunne godt være, at man ikke kunne se på os, at vi var nervøse, men indeni, der var sådan en pæn fyrværkeri. Nervøse, det vil jeg nok sige, vi var, ikke? Fordi forestil dig, at man står foran simpelthen hele Danmarks seerskare. Vi skal huske på, at på det tidspunkt, ikke, i 1980, der var der kun den ene tv-station, og det var den bedste sendetid lørdag, så alle så det. Jeg tror nok, jeg var den første, der havde sådan en trussel hængende over hovedet med at stille træskoene før tid. Med et nervøst hjerte. Og så måtte man ned og ligge, og der blev kaldt læge, og det var et par timer før, man skulle gå i luften. Og siden har de to andre så efterabet mig. Lige inden jeg skal ind til et eller andet, så kan jeg godt lægge mig en halv time og sove. Og virkelig bare, hvis jeg lagde mig nu, så ville jeg simpelthen knalde brikker fuldkommen vildt. Og normalt så har jeg meget svært ved at finde søvn.
Du bare tænker på at sove. Du bare tænker på at sove. Du mærker, hvorledes musklerne slappes af. Du mærker, hvorledes du synker sammen i stolen. Du mærker, hvorledes ærmene hænger og dingler. Du sover trygt. Du sover bare tungere og tungere. Du sover bare fastere og fastere. Eller hos din moster, eller hvad ved jeg. Du bare tænker på at sove. Nu begynder du at rejse dig op fra stolen eller sofaen eller noget andet. Du begynder at gå hen mod fjernsynet. Du bare tænker på at slukke. Du bare tænker på at slukke. Du mærker, hvorledes fingeren begynder at berøre knappen på fjernsynet. Du mærker, hvorledes knappen bevæger sig under dine fingre. Nu føler du pludselig, at billedet er helt forsvundet. Ja, Niels, så kan du godt gå hjem. Nu er de faldet i søvn. Jeg vil ikke sige, at man kunne mærke forskel på, at de blev, at fra de ikke var noget, til de blev virkelig meget. Det kunne man sgu ikke, fordi de var som de er. Peter Schmeichel har sagt, de folk, der siger, at det er fuldstændig upåvirket af det, de snakker med alle deres gamle venner, og de har aldrig forandret sig. Han har sgu ret. Det er løgn. Det er det. Det kan man sgu da ikke. Men selvfølgelig påvirker det en. Folk, der lige har bestået eksamen i et eller andet, er sgu da også skide stolte, ikke? Pil med mig, der er over tusind ærter. Pil det var nu. Man bliver jo rimelig stolt over at bare have haft en lille finger med i spillet omkring det, de har lavet. Også omkring de første succeser, de har lavet. Vi er ikke rigtig kloge, men de er sjove. Vi har sgu aldrig givet os. Det tror jeg egentlig aldrig nogensinde, det gik op for os, hvor risikabelt det var. Altså, vi kunne lige så godt have ramt forkert og blevet totalt slagtet og måtte gå under jorden i mange år i stedet for. Are yours to have and hold. Be my life's.